Snestorm. En julekalender på 24 afsnit. Det her er 6. december. Den er skrevet af Martha Skov. Da Maja vågnede, var pindsvinet væk. Hun ledte grundigt, men det var pist væk. Nå, men hvis den ikke ville være med hende mere, så ville hun lade den gøre, som den ville. Snestormen var vildere end nogensinde. Hvor må de egentlig komme fra? Maja stussede lidt over det, men lagde det sig fra sig. Sneen var begyndt at samle sig foran grotteåbningen, så det skubbede hun lidt væk. Ellers ville sneen sikkert spærre hende inde. Kulden var allerede så dominerende, at gåsehuden løb op af begge arme. Grotten fortsatte langt ind i klippen, så Maja gik langsomt dernedad. Måske var der varmere derinde. Der var ikke varmere derinde. Tværtimod. Maja gøs, der gik hen til en stalagmit, der stak op af jorden. Da hun lænede sig op ad den, sprang hun hurtigt væk. Den var koldere end sneen udenfor. Maja sukkede. Hvad skulle hun nu gøre? Hendes blik søgte ud over grotten, og hun satte hovedet på skrå. Hurtigt skridtede hun tværs over grottens gulv og så op på hulens loft. Eller der, der skulle have været loft. I stedet var der et hul, og Maja kunne se direkte op på den blå himmel, hvor sneen vivlede voldsomt rundt. Hun bandede indvendigt. Alle bandordene var kommet tilbage dagen før. Det var derfor, der var så koldt. Plus den evindelige dryppen fra stalaktitterne hjalp højst sandsynligt også på kulden. Måske var der en kilde i nærheden. Hun gik i blinde gennem grotten. Øjnene havde hun lukket, for de blev så kolde. Det blev også sværere og sværere at holde dem åbne. Pludselig snublede hun, og hænderne strøg ud for at gribe hende. Det lykkedes næsten, men hun bankede dog kinden ned i sin hånd og næsen ned i klippegulvet. Med tårer i øjnene så hun på sine fødder for at få øjnene på synderen. Synderen var et hul i jorden. Maja tørrede hårdt øjnene, så på skaden på sine hænder og studerede sig hullet. Det var så dybt, at hun var faldet i det og landet på næsen, men faktisk blev det endnu dybere. Hvis hun var gået bare lidt til den ene side, ville hun være faldet meget dybere ned og kommet mere til skade. Maja nærmede sig forsigtigt hullet og kravlede ned ad den ujævne trappe, der var hugget ind i klippen. Trappen førte hen til en gang, som Maja nærmede sig nysgerrigt. Hendes hænder gjorde ondt og prikkede, men hun ignorerede det. Næppe var hun gået få skridt ind i gangen, før alt blev sort. Altså, hun mistede ikke bevidstheden, men hun kunne ikke se mere end en meter foran sig. Hun viftede med armen foran sig, men der var helt mørkt, og hånden bankede bare ind i klippen gentagne gange. Til sidst gav hun op. Med et suk vendte hun sig om og gik ud igen. Da hun senere sad på sin grænseng, spekulerede hun over, hvad grotten måtte var, og hvorfor den var der, og hvad gangen var. Spekulationerne kørte rundt i hendes hoved og kom med vilde svar. Til sidst gav hun sig selv en lussing og tvang sig selv til at gå udenfor. Kulden hev hende tilbage til virkeligheden, og hun mæste sine arme med hænderne. Gåsehuden løb op af de varme arme. Hvis bare hun havde noget at lægge over sig. Jakken hjalp ikke så meget mere. Hun svømmede i selvmedlidenhed. Noget prikkede til hende. Maja så ned og kunne ikke lade være med at smile. Pindsvinet var kommet tilbage. Så fik hun øje på det, den trak efter sig. Noget langt vævet stof. Før hun selv havde opdaget det, havde hun med lynets hast trukket tæppet over sig. Tak, viskede hun, hvis pindsvinet nu kunne forstå hende. Den piv tre små piv, før den vendte om og efterlod Maja alene. Der gik flere minutter, før hun kunne tænke. Tæppet varmede hende langsomt, og det var så stort, at hun uden besvær kunne rulle sig ind i det. Varmen gjorde hende døsig, og før hun vidste af det, var hun faldet i dyb søvn. Det var så 6. december. Hvis du gerne vil læse flere historier, så gå ind på martha.skov.dk.